Hej YouTube og velkommen til endnu et softgun review. Denne gang har vi taget min M15A4 karbine fra Classic Army med, som er mest plastik, metal, metal og plastik. Den har en selector switch med semi-auto. Safe selvfølgelig. Den har en folding kolbe med fire forskellige hak. Den har hop op. Tryk den her knap til her og træk tilbage. Og så på det hjul der. Jamen, lad os tage på den fod. Mit high cap på 450. Bemærk, det er ikke det, der følger med. Jeg kan ikke fordrage high caps. Det her på 300 skuds magasin følger med til gunnen. Den er bare lækker. Også indgraveret i magasinet Classic Army. Den er fed, koster cirka 1.500 kroner. I hvert fald hvor jeg købte den. Hvis vi skal gøre noget.dk. Den jeg skulle mene det var 12 volts batteri. Nej, 8,4 volts. Classic Army. Godt. Måden du splitter og får batteriet i. Okay. Måden du får batteriet i. Trykker den her ned. Og så åbner den. Sådan der.
Den er bare lækker. Køb den, for den er god for nybegyndere. Det var min sin rigtig første gang, og jeg er meget glad for den. Til min næste review har jeg en shotgun. En rigtig dejlig lækker shotgun. Francis SAS 12. Flexible stock. Bare lækker. Den er plastik. Det eneste der er metal på den, det er løbet af aftrækkeren. Og safety switch. Så det er sådan rigtig det der ved den. Skyder et skud ad gangen. Den skyder meget lige. Den koster, tror jeg, 300-400 kroner på Action Shoppen med Rodes. Fleste hardball shop, hvor de sælger manuelle våben. Ja, den er manuel. Den er lækker. Den er god at bruge, faktisk. Den er rigtig god at bruge. Den har okay sigtekorn. Okay, jeg kan se skærmen. Safety switch. Den er okay, den er ikke så svær at trække tilbage. Det nok er meget godt. Du kan også holde, hvis du holder aftrækkeren inde, prøv at vise jer. Godt. Mag release. Træk den tilbage. Og bum. Det var hvad jeg havde for i dag. Så husk at subscribe og lav og lige være comment. Det vil være dejligt, fordi det gør mig. For når I gutter I gider se mine videoer, gør jeg for lyst til at lægge flere ud. Så ses.